kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Altid der var jeg bomba klar. For bap man har vi en af de billen. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Hvad sker der, Sean? Hvorfor er du også så mug i dag med de muggende ondt på mig, bro? Come on, man. Man kan jo ikke høre, hvad du siger, jo. Hvordan har du det i dag, Daniel? Stille og roligt, stille og roligt. Du har det stille og roligt? Stille og roligt. Godt. I dag er det en speciel dag. Ja. Og vi har en speciel gæst, jo. Okay. Vi har læreren. TikTok'eren. Hendes første interview. Hende, der giver dig skal ud til skolehjemsamtalen. Er Vester, velkommen til. Tak. Går det godt, Vester? Tak, det går fint. Har du fået sådan en intro før? Nej, faktisk. Nej. Overhovedet ikke. Ingen gang af mine elever. Okay. Fedt. Vester, som jeg plejer at sige, det er, at vi ved godt, hvem du er. Der er måske nogen, der ser med derude, som har glædet sig til at se deres kære lærer være med på vores podcast. Men til de mennesker, som ikke rigtig ved, hvem du er og hvad du laver, kan du sætte nogle få ord på, hvem er Vester? Ja. Jamen, Vester er en folkeskolelærer, underviser udskoling, det vil sige fra 6. til 9. klasse. Lige nu, der har jeg 6. klasse udelukkende. Og så i min fritid, så skriver jeg nogle digte en gang imellem. Ja. Poesi, hva'? Ja, ja. Ja, ellers så bare træning, god tid med familien og... Ja. Ja. Jeg går meget på mit arbejde, som man kan fornemme på TikTok, se, og bruger faktisk meget tid på det. Men hvilke fag er det så, du underviser i? Dansk. Dansk? Eller vel lidt. Skal I gætte måske? Dansk. Nu har jeg sagt dansk. Dansk. Dansk historie. Også. Engelsk også, ikke? Engelsk. Ja, ja. Engelsk, okay. Hvem er det derfor, da vi, da vi skrev til hende, så begyndte hun at sende beskeden tilbage med komma-fejl og alt muligt. Ja, ja, du kan ikke noget sætte komma, jo. Nej, vinder du det? Nej, okay. Komma-kursus næste gang. Ja. Nej. Men lad os komme ind på, hvorfor valgte du at blive lærer? Hvad var passionen ud for det? Det var faktisk ikke ideen til at starte med overhovedet. Jeg skulle have været psykolog. Okay. Men jeg valgte at afslutte matematik på C på gymnasiet, fordi det er ikke min stærke side. Så det underviser du ikke i? Det er sådan noget 6. klasse, de er bedre end mig til matematik. Ja, ja. Og hvis det er sådan noget, jeg skal være ekstra lærer i matematik, og de siger, at kan du hjælpe mig med det her? Så nej. Umuligt. Umuligt, det kan jeg ikke. Ja, men så tænkte jeg et alternativ, og ja, lærer, der er også rigtig meget, altså det her med at skabe relationer, der er meget psykologi bag det, pædagogik, og okay. Det var det tætteste, synes jeg, ikke? Ja. Så. Okay, men nu alt det her med skole, det vil også gerne komme ind på senere, mm-hmm. Det er rigtig spændende, mm-hmm. Men vi tænker, vi vil gerne lige komme til, hvorfor TikTok, fortæl, kom ind i TikTok. Det. Fordi det er jo nærmest derfra, vi i hvert fald kender dig. Ja. Ja. Mm. Ja. Nu har vi måske lavet lige en intro på, hvad din baggrund er. Ja. Hvordan startede hele den her rejse? Var det under corona? Hvad var det? Hvornår startede det? Det startede faktisk med min lille søster, som blev ved med at sige, ej, jeg ved så, du skal lave TikToks. Og jeg kunne slet ikke finde noget af TikTok. På ingen måde. Jeg havde sådan en user, jeg ved ikke, hvor mange tal, og blev bare ved med at kigge. Og brugte ikke rigtigt til noget. Jeg blev inspireret af de lærere, der var. Og så en dag, så lavede jeg bare en video. Og det var min første video med at være lærer i din 20'er, ikke? Ja. Og hvad der så kom af det, nogle sjove billeder, og det gik bare helt amok. Altså helt amok. Og så startede det bare derfra, og så fik jeg lyst til at lave flere og flere videoer, og folk de synes det var både sjovt og spændende og inspirerende og alt muligt, ikke? Så blev jeg bare ved. Men du har jo voldsomt mange følgere jo. Du har jo 200.000 et eller andet. Mm. Du husker det præcise tal? Det er ikke 200 endnu. Hey! Men jo, man har været sådan 170-160.000. Okay, så du prøver at dreje af. Ja, okay. Men er det mange af dem, altså er det udelukkende fra Danmark, eller der er også nogen udefra? Er det derfor, du så laver din video på engelsk? Ja, lige præcis. Det startede på engelsk, og så fortsatte jeg bare. Måske sådan noget 70-80% er faktisk fra udlandet. Okay, så de fleste er fra udlandet. Okay, griner. Det ser sådan ud i hvert fald. Ja, jeg har overvejet at skifte til dansk. Mm. Men det er fordi, jeg har så mange følgere fra udlandet, så jeg er sådan lidt, Får du så nogle søde kommentarer, eller nogle dårlige kommentarer fra folk? Begge.
Begge? Det må man sige. Ja, okay. Jeg er overrasket over, hvor ondt man kan være. Wow! Altså, jeg kan blive... Hvor er man, der har disse med grin hver gang her? Ja, men sådan er det jo. Sådan vil det altid være, tænker jeg. Altså, og, ja, hvordan bare... håndterer du det? Jeg... Vil der en anden kendelse? Står det i puden, eller græder du gør det? Nej, overhovedet ikke. Det påvirker mig ikke som sådan. Okay. Jeg kan godt modtage kritik. Mm. Lad os sige, der er en kommentar, som jeg rent faktisk tænker, okay, der er hold i det her. Så kan jeg godt lige tænke over det, reflektere over det, okay, måske skulle den her video være anderledes, eller et eller andet, ikke? Ja. Men det er også bare sjov at ballade, og nogle gange forstår folk det ikke. Der forekommer også ironi og alt muligt i det. Jeg sviner også mig selv til som lærer, ikke? Ja, og det er ikke, fordi det er realiteten altid, men folk, de tager mange af de der videoer meget, meget, meget bogstaveligt. Okay, men vi plejer altså at fokus på sådan hadbeskeder og trusler og alt muligt, men hvad med nogle af de positive beskeder, for en gang skyld? Lad os prøve at snakke om det også. Har du ikke også meget det? Jo, rigtig meget. Det lever mod støtte dig derude af jo. Rigtig meget. Ja. Jeg gik én gang live på TikTok, og det var bare kun mine elever, der var derinde. Det var kun mine elever, der var derinde. Jeg kunne ikke finde ud af det der med live overhovedet. Ja. Jeg har ikke lavet live siden, men... Men jeg modtager virkelig, virkelig, virkelig søde beskeder. Okay, og det er okay. Så rart. Ja, du er den bedste lærer, og fedt, du kan se det her. Ej, du er anderledes. Og det er det, der gør, at jeg har lyst til at fortsætte. Mm. Men jeg vil også gerne fortsætte en vej, hvor det både er dybt og har fede budskaber, men også sjovt. Ja. Mm. For jeg har lagt mærke til, at det sjove, det tiltrækker. Ja, det er klart. Og det dybe. Her forleden lavede jeg en video omkring sådan nogle introverte elever, som man i timen ikke hører så meget fra, ikke har hånden oppe, men laver altså det mest sindssyge arbejde, ikke? Altid. Og så lavede en video omkring, at jeg ser jer. Jer, der ikke rækker hånden op, siger ikke noget i klassen, men I laver altid jeres arbejde. Jeg ser jer. Og den video, den gik bare helt amok, fordi der var åbenbart så mange mennesker, der kunne relatere til det. Ja. Og det var så fedt, men også ærgerligt. Jeg tænkte, ej, hvor er det synd, fordi jeg vidste heller ikke, det var så udbredt, det her med at være ængstlig og introvert og skrev også til mig i forhold til, hvordan deres lærer håndterede det, og det har ikke været en fed oplevelse og så videre. Ikke? Okay. Så, ja, så det er fedt. Jeg synes, det er rigtig fedt. Men når du snakker om det her, føler du så også, at du på en eller anden måde har en relation til de her mennesker, de her elever, når det er, at du for eksempel fortæller om de her problematikker? Jo, der må jo være et eller andet, jo, som gør, at du ved, at folk er på den her måde. Er det, fordi du har snakket med dem, og de har sagt, at de er sådan her, eller bemærker du det bare? Altså mine egne elever? Ja. Jeg bemærker både, hvad kan man sige, det verbale og non-verbale, jo, ikke? Tror du ikke også, det er nemmere ved at komme til dig på grund af din alder, jo, men måske relaterer bare det? Jo, helt klart, du har helt ret. Ja, det gør helt klart noget, at jeg er ung. Mm. Jeg kan nogle helt andre ting, og det siger de også til mig. Men jeg er bare meget, meget, meget opmærksom. Jeg er meget observerende. Hvis en elev har, jeg mærker også energier på en eller anden måde, hvis en af mine elever har dårlig energi, jeg mærker det med det samme, og så får man en snak. Men det er en af de ting, som jeg som lærer er meget kritisk omkring, det er det der med, at jeg ikke har tid til det der, du nævner, med relationer. Fordi det er det, jeg brænder allermest for, altså at danne dem som mennesker, ikke? Men det er det, jeg mangler tid til som lærer. Okay. Men noget, jeg gerne vil spørge om, det er, det virker til, at du har et godt forhold med dine elever. Yeah. Hvad hvis der er en elev, der ikke kan lide dig? Er det sådan noget der, hvor de alle sammen går i flok og mobber ham væk, eller hvad der sker? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Relationer. Altså, 90% af mine relationer, de er rigtig, rigtig dejlige. Alle gode. Ja, det er det. Og så er der selvfølgelig nogle enkelte, men det er ikke fordi, det er en relation, der går i stykker som sådan. Nej. Det kan være en dag, hvor der er en elev, der også har en dårlig dag, og som reagerer på nogle ting, og kan have en kedelig attitude, og hvor der er nogle ting, der bare lige går i stykker. Men børn er bare så uskyldige. Dagen efter er det glemt, en time efter er det glemt, jo, ikke? Mm. Så opretholder man relationen på den måde, man lige går hen og siger, hey, er du... Nu snakker om det her med udskoling, ikke? Mm-hmm. Er det svært at sige farvel til nogle elever, hvis man har haft... Har du haft nogle 9. klasser? Ja, det har jeg og faktisk. Og så sige salam til dem? Men jeg har faktisk stadig kontakt til dem. Er det rigtigt? Ja, nogle okay, af dem. Okay, griner. Ja, for man kan ikke lade være. Ja. Det er rigtig trist. Bare her forleden var der jo... Det var så ikke... Kamel, der. Ja, præcis. Ja. Og jeg ligner en elev jo. 61 render rundt der. Og de tænker bare, jeg er en anden elev. Jeg har mange gange oplevet, hvor de også, der er nogle lærere, der
går forbi og kigger ind i klassen og siger, hvor er jeres lærer henne? Ja, kom nu. Men der er nogle ting, jeg har tænkt på, ikke? Mm. Nu har du, jeg tænker også nogle lytter, der gerne vil vide det, som TikToker, når man får så mange followers, visninger der. Altså, er der noget, man godt kan tjene penge på at leve af? Eller er det svært? Jeg lever ikke af det. men man får en masse beskeder jo, ikke? Okay. Jeg får måske ikke nogen tilbud her, der, hvor du lægger det her op, eller hvad ved jeg? Jo, jeg gør. Og faktisk primært fra udlandet. Ej, vil du ikke lige lave en TikTok med den her sang? Og vil du ikke lige gøre det her? Vil du ikke lige reklamere for det her? Og så videre, ikke? Det er bare ikke lige mig. Okay. Ja. Men det er muligt. Det er muligt. Men har du så tænkt over, hvad du måske kunne... Jeg tænkte, det var altid en god ting til at omvende til noget andet, men så sagde du det her med digte, for eksempel, eller hvad det ved jeg? Ja. Ja, lige præcis. Okay. Du har den der. Netop. Det er der, jeg vil gerne bruge det til noget mere skrivning, noget mere, nogle tekster, der er så dybe, at alle kan relatere til okay. det. Og, ja, det er det, jeg vil bruge det til, faktisk. Jeg er ikke så meget til reklamer og okay. alt det der. Hvis der er noget, der kommer, et tilbud, der kommer, som virkelig er fedt, og jeg kan se... noget interessant i det, så vil jeg gerne, selvfølgelig. For, okay. Ja, selvfølgelig. Nu nævner I selv den her, det her med digte og sådan noget. Er du så en del af en eller anden poesiklub? Nej, hvor er de der poesiklubber? Kontakt mig lige. Nej, der er mange ikke. I København, ved jeg. Mm. Ja. Jeg har kigget på dem, men nej, faktisk ikke. Jeg er ikke en del af det. Okay, okay. Hvorfor ikke? Vil du ikke gå op på scenen og lige sige digte eller to? Kontakt mig. Daniel. Kom du med noget poetisk nu. Skal jeg sige noget poetisk? Hvis du er på scenen, okay? Du er i en poesiklub. Alle, der er derhenne, ser op til, at Daniel skal sige nogle få ord nu. Det lukker pres på mig nu, prøver. Okay? Du, der er helt mørkt i lokalet, lyser på dig. Hvad siger du? Kom. Jeg siger... Blomsten er gul. Det siger jeg. Okay, klar? Ja. Du kan ikke snyde en snyder. Hvor jeg kommer fra... fuck det der, hvad med det? Ej, det var godt jo. Jeg er lige overfor ham. Hvad mener du? Du kan ikke snyde en snyder. Nej, men den første sætning, du skulle bare køre videre jo. Okay, kom. Skal jeg læse et digt op? Jeg har et digt her. Altså. Har du et digt? Kom. Ja, lad os høre. Lad os se, hvor er den. Kom her, skal jeg læse den der? Han er lige gået ind på Google og skrevet Shakespeare eller et eller andet. Nej, fuck, det er for langt. En anden gang. Men ja, hvad hedder det? Okay, men du har ikke et miljø, hvor du går hen og deler dine digte eller et eller andet. Det er meget for dig selv og dine følgere, eller hvordan? Ja, det er det. Jeg deler det med, når jeg har skrevet en tekst, så er jeg sådan helt... Og grunden til, at jeg overhovedet skriver tekster, det er jo fordi... når man, jeg er som person meget observerende, meget reflekterende, og mange af de tekster, jeg skriver, folk tror jo, det er noget, jeg selv har oplevet. Okay. Men mange gange er det bare, fordi jeg er ekstra sådan sensitiv i forhold til at mærke andre mennesker og deres erfaringer. Ja. Så har jeg bare haft nogle følelser og tanker, som jeg gerne vil have sat ord på en eller anden måde. Ikke? Så jeg har nørdet så meget med sproget, til at det til sidst sådan tilfredsstillede min sjæl, eller et eller andet, hvis sige på den måde. Til at det gav mening til, at jeg var sådan, okay, det her det er fedt, det her det siger noget om et eller andet i verden, som jeg gerne vil have ud. Du må også gerne læse digt op, hvis der er. Ja, det kan vi måske gøre med, måske lige til slut, okay. Læse digt op. Men noget jeg tænker på, ikke? Hvad gør man nu som lærer med ChatGPT og alt det der? Er det slut, eller? Jeg har faktisk haft samtale med mine elever. Ja. For jeg kan jo ikke forhindre dem i at gøre det, men jeg har hørt jo også, at hvis jeg mistænker en elev for at bruge det for meget, så kan man tage teksten, lad os sige en elevtekst, så tager jeg teksten, kopierer det ind, og så spørger jeg, er det noget, du har skrevet? Til min robot. Så man får godt, man det at vide. Man kan godt tjekke det. Ja, det kan man godt. Det er det, jeg har hørt i hvert fald. Der er metoder. Okay. Der er metoder at komme væk til på de det kan, der. Til de kan snyde mig, eller hvad? Ja. Okay. Vi skal nok lære dem. Det er godt. Men bruger du det selv også? Ja, faktisk. Ja. Okay. Nu, jeg tænkte, lad mig nu se. Jeg skrev til min robot. Hej, kan du... En fed opgave i religion. Hvor jeg skrev lidt omkring noget, hvor man får ændret noget bevægelse og noget samtale og sådan. Hvad kan du anbefale? Og så kom den faktisk med nogle fede opgaver. Okay. Så brugte jeg det, ja. Så, okay. Så det hjælper også mig. Men når du har elever, har de computer med og sådan noget? Hvordan er det, hænger sammen nu? Det er ikke længere papir og blyant, er det? Nej. De har alle sammen skolecomputer. Okay. Ja. 6. klasse? Ja. Men hvordan kan du forsikre dig, at de ikke bliver forstyrret af telefoner og computer. Hvad gør man som Tetris? Vi har to ting faktisk. Den ene er bordopstillingen. Okay. De sidder omvendt.
Nå, ja, noget cheat code, så jeg kan se alle skærme. Og så også nogle gange, så kommer jeg ind i klassen sådan virkelig hurtigt, så siger jeg, op med hænderne, så sidder de alle sammen sådan her. Og de kan ikke gøre andet, jeg bliver nødt til at gå rundt og kigge. Jeg ved ikke, hvordan de er så hurtige til at gå ind og hvad hedder det, og lukke ned for det der spil, og alt det, de er i gang med. Men det er svært at styre, faktisk, og det er okay. Et problem. Jeg som lærer kan godt lide at have en god variation i, at det både er innovativt, kreativt med bevægelse og diskussioner og alle de her ting, men også det helt traditionelle papirblyant. Det er okay. Så sundt for dem. Det er også sundt, at de keder sig. Ja. Okay. Jeg har bare sådan... det er meget svært for mig at forstå, at hvis det er, at man har det godt med sine elever... Altså jeg forestiller mig altid, at en lærer skal være sur. Skal være gammel og skal være sur. Rigtig mugne lærer i min så hvordan har jeg også her folkeskole? Men fordi jeg tænker, hvis du var min lærer for eksempel, og vi havde en god relation, og du havde en god relation med alle dem fra klassen og sådan noget der, så vil jeg jo udnytte det jo. Så vil jeg sige, hey, hvis der er her i dag og sådan noget der, det er negativt, hvis jeg overgår ikke, og et eller andet, du ved, sådan nogle der ting. Det er også ret. Men måske kan man også få, fordi min ven, han er også lærer, ikke? Ja. Han er også udlands baggrund, og han er også ung på vores alder. Ja. Og at han siger, at du ved, de kan relatere til ham, du ved, de får en respekt for ham måske. Ikke? Så jeg tror også, at han er også en person, og hvem der er, men der ved du måske mere. Men altså, den respekt, Daniel, hvor lang tid vil det, den vare ved? Altså, jeg tror bare fordi, at det er jo folk, der er jo rigtig, rigtig unge jo. Mm. Er men de ikke sådan meget, eller det ved jeg ikke, det, kan du fortælle mig bedre? Det spørgsmål, jeg får ret ofte, det er, at de spørger mig, når man, du er 61, og du er ung, og sådan, hvad respekterer de dig overhovedet, ikke? Og jeg svarer altid, ja, det gør det, fordi det, som lærer, jeg tror, ens profil som lærer handler rigtig meget om din personlighed. Ja. Jeg har formået at opnå respekt fra mine elever, gensidig respekt, fordi at, det, som person er, går jeg bare ind, og jeg har altså, nogle grænser, som ikke skal overtrædes. Og de kan mærke det med det samme. Altså elever, de mærker alt på få sekunder. De ved godt, hvem de skal lege med, hvem de ikke skal lege med, ikke? Mm. Så det er den der balance mellem sjov, hvornår det er sjovt, og hvornår det er seriøst, ikke? 100%, ja. Den har jeg nemlig. Okay. Jeg kan også godt sætte en stopper for det, fordi ja, jeg er unge med de unge. Det er jeg. Jeg har også det, at jeg har udlands baggrund, som du kom ind på. Det har også sin fordel. Det synes jeg også er smukt, fordi jeg har aldrig haft en lærer, som har en udlands baggrund, ikke? Man kunne relatere til den der connection. Nej. Er vi enige? Ja. Det er altid en eller okay, jeg skal ikke det så nu, men... Men altså, har det været dage, hvor det har været hårdt? Fordi jeg har nogle venner, der har sagt, at de har oplevet, at de har grædt på arbejdet, fordi at nogle af eleverne er så slemme. Mm. Jeg har, det er rigtig, rigtig svært at være lærer. Mm. Det skal lige siges. Fordi man er virkelig presset på tid, og man har 25 elever i en klasse, og jeg tror, at det er det eneste arbejde, hvor... et menneske skal tage stilling til måske 20 ting på én gang. Hvor jeg gider ikke høre på mit navn efter arbejde. Yeah. Jeg gider, der er ikke nogen, der skal sige Avesta efter arbejde. Fordi jeg får en helt Avesta hele tiden. Jeg skal hele tiden tage stilling til. Ligger skolen i dit lokalområde? Ja, det er tæt på. Okay, så du møder mange af dem også sådan der på daglig basis? Heldigvis, det er ikke samme kommune. Okay. Men det er sådan et kvarter fra der, hvor jeg bor. Fordi min ven, eller min gode ven, som også er lærer, når jeg går med ham i det lokalområde, så møder han sine elever på gaden i tid. Ja, det synes jeg er lidt irriterende. Det har jeg oplevet. Jeg har været på 2 skoler jo. Den første skole, der har jeg kunne møde elever på gaden, ikke? Og det er sådan lidt... Når jeg er fri, har jeg fri. Det er lidt privacy, måske. Ja, lige præcis, ja. Men hvad gør man så som lærer, når der opstår mobning, for eksempel? Hvilken rolle skal man påtage sig? Altså jeg som lærer går rigtig, rigtig meget op i samtale, fortællinger, at vi skal have tid til det. Og heldigvis har man tid til det i 6. klasse. Men jeg skal finde roden af alt det der og arbejde med det, og jeg bliver træt. Ja, det gør jeg. Men til sidst så blomstrer det bare på en eller anden måde. Jeg har nogle samtaler med eleverne, hvor de får lov til at stille spørgsmål. Jeg stiller spørgsmål. Vi har sådan rigtig fede sådan nogle lyserøde kort, jeg har, hvor jeg har stillet nogle fede spørgsmål omkring sådan noget. Generelt om livet og mennesker, sådan, er det egentlig sværest at være en dreng eller en pige, og er det svært at være ung i dag, og alle de her spørgsmål, som er relevante, at man taler om, som jeg føler, man ikke rigtig gør. Og der kan vi sidde og snakke om et spørgsmål i 40 minutter, og vi kan blive ved, og vi kan blive ved. Og det er sådan, at elevdeltagelse, det der med at række hånden op til at læse en novelle og svare på spørgsmål, det er jo minimalt. Ja. Men de der samtaler, wow, det er alle.
Selv de mest stille elever, de har hånden op, fordi de har holdninger. De har så mange holdninger til livet, okay. til dem som mennesker, til deres relationer til hinanden, til respekt, til bare tale om begreber også, ikke? Mm. Det er ekstremt vigtigt. Men der er noget, jeg tænker på, ikke? Nu tænker du lærer, så er altid noget, jeg tænker på. Når jeg gik gymnasiet for eksempel, ikke? Så du ved, jeg kom fra måske en skole, hvor mange havde minoritetsbaggrund, og så kom jeg i en skole, hvor mange var etniske danske, ikke? Og så var jeg ikke så særlig aktiv i team. Jeg sad måske lidt bagerst, du ved, men jeg fulgte med, jeg lavede mine ting, men fordi måske jargon, du ved, jeg skulle lige vende mig til den i starten, så var jeg ikke altid aktiv i teamen, ikke? Er det fair, man får dårlige karakterer på grund af det? På gymnasiet? Eller bare generelt i folkeskolen? I folkeskolen gælder det da ikke. Okay. Det gælder ikke. Altså, kan man ikke være klog og dygtig, selvom man ikke er aktiv, 100%, ikke? Ja. Det kan man godt. Jeg vil gerne have mine elever aktiv undervisning, og jeg forsøger at få dem til at være aktive med nogle bestemte teknikker og så videre. Men forskellen på folkeskole og gymnasie, der kan jeg selv huske, jeg kunne få 7 i engelsk, og så vil jeg spørge min lærer, hvorfor ikke 10, hvordan kan jeg få 12 for det? Skal jeg række hånden med op? Og det er det, jeg prøver at forklare mine elever i dag i folkeskolen. Jeg prøver, at I får et chok på gymnasiet, fordi det er det der, det handler om, ikke? Og det er det der pres, jeg ikke bryder mig om. Det er det der præstationssamfund, jeg ikke bryder mig om. Okay. Det er jeg meget kritisk overfor. Kunne du godt finde på at blive gymnasielærer? Jeg har overvejet det at undervise i psykologi på gymnasiet med en kandidat. Men jeg skal lige have noget mere fejl. Ja, jeg har overvejet det faktisk. Okay, Greta. Yeah. Men nu snakker med det her med, for eksempel, du har skrevet noget i Berlingske, og de her ting, hvad går du ud på? Nej, før det, så vil jeg også gerne lige komme lidt mere ind på. Hvad hedder det? Er der diskrimination ud på uddannelserne også? Jeg tænker sådan her, at man hører jo ofte, at der er nogen, der siger, at majoritetsmænd bliver dømt på baggrund af den måde, de ser ud på, og de fordomme, der måske er, så de får lavere karakterer. Altså, er der sådan nogle her fordomme blandt lærerne, at fordi, okay, det er den her person, og hans forældre er sådan her, du ved, at man så har nogle fordomme og diskriminerer på den måde? Måske ikke dig, men altså, har du oplevet nogle andre lærere, hvor du tænker, okay, hende der, hun er lidt, jeg tror, det er noget, lidt der racistisk i sine holdninger, eller et eller andet? Det har jeg altså, ja. Det har jeg. Ja, det har jeg. Men desværre. Men kan du sætte ord på det, hvorfor, eller hvad du tror, der gør det? Og hvordan kan man bekæmpe det? Jamen, jeg tror, det har jo været lærere, hvor at det har været imellem linjerne. Det har ikke været direkte sagt. Nej. Men jeg har kunne fornemme noget, jo, ikke? Og hvor jeg også bryder ind og taler jo ikke om det. Jeg tror, det er det, jeg gør i mit arbejde. De her drenge, de har en attitude, og det har de. Og når de er en gruppe samlet på den der skole, og de råber, æv, og jeg ved ikke hvad, højre og venstre, og slås, og har den her, hvad hedder det, personlighed, så tror jeg bare, at der er mange, der vil kigge på det og tænke, okay, hvad sker der her? Skru lige ned for det der, ikke? Mm. Og det der ved vi jo godt, hvad er, jo. Men jeg har samtaler med drengene om alt det her, og de forstår det jo godt. Mm. Vi har jo noget, der hedder kodeskift, jo, og det gør vi alle sammen. Jeg taler på en bestemt måde på arbejde, og jeg taler på en bestemt måde med mine veninder, for eksempel. Det er social intelligens, ikke? og det er bare noget, jeg tror, i 6. klasse, det tænker de jo ikke over. Nej. Men det giver bare et syn til de andre, som ser det og tænker, okay, det er voldsomt, det er aggressivt. Okay. Desværre. Men til gengæld, altså, det er få gange, jeg har oplevet det her. Fordi det grund til, at jeg spørger, det er, altså, af egen erfaring også, jeg har haft nogle lærere, der måske tog meget det personlige med sig i bagagen og deres holdninger omkring whoever, ikke? Men også det her med, at når jeg hører, at nogle personer som Mette Thiesen eksempelvis, som er en del af Nye Borgerlige, eller nu har hun en del af DF, ikke? Men at hun har været folkeskolelærer førhen. En, der direkte står og siger, at islam skal ud af Danmark, og kalder en, bruger P-ord og N-ord, og du, når du ser, at der er folkeskolelærer som hende eksempelvis, hvordan skal man så reagere, og hvad kan man gøre? Det er bare, hvordan kan man kæmpe imod den her, det her problematik? Det er sjovt, du siger det der, for jeg har faktisk været i praktik, da jeg var under uddannelse, og jeg fik faktisk hendes klasse. Okay. Nej, mener du det? Ja. Og jeg var så nysgerrig, blev nødt til at spørge op, hvis det er malo.
Hvor var det henne? Hvorhen? Altså, var der også nogle shababs i klassen, eller? Nej. Okay. Mm-hmm. Primært etnisk danskere. Okay. Ja, der var måske en eller to i den klasse, ikke? Ja. Jeg prikker lidt til, men jeg blev nødt til at spørge, jeg var nysgerrig. Yeah. Hallo, hvad sker der? Hvordan var hun? Yeah. Jeg spurgte også praktikvejlederen. Ja. Men nej, hun var helt almindelig lært. Hun gav ikke udtryk for noget som helst der. Okay. Men jeg også bare sådan, ja, det er jo en profil og en personlighed, hun har, men hun skal også være professionel i sit arbejde. Men jeg kan godt forestille mig, at der alligevel, fordi jeg har jo spurgt etniske danskere, og jeg ved ikke, hvis jeg havde spurgt en anden, havde det måske været et anderledes svar, jeg havde fået jo, ikke? Ja. Ja, men det, der er fedt ved folkeskolen faktisk, ikke? Det er som om, altså nu har jeg klasser, hvor det er halv-halv med elever med anden etnisk baggrund og etniske danskere. Og deres sammenhold, det er så fedt. Okay. Jeg har etniske danske drenge, der render rundt og siger Adam og Eve og sådan noget, ikke? Og jeg elsker det, og det er så fedt. Og de er nysgerrige, da vi havde ramadan måned. Ej, og de stiller 100 spørgsmål, og, ja, og vi skal ikke spise foran ham, og det ene og det andet. Det er så fedt, jeg elsker det. Okay, de er så nysgerrige på hinanden, fedt, og pigerne, der danser halai og dabke. Fuld integrationer. Og, jamen, det er det virkelig, ikke? Og det er bare så fedt. Men jeg kan også huske en klasse, jeg havde på et tidspunkt, hvor vi pynter altid op til jul. Ja. Så var jeg sådan, vi skal også pynte op til ramadan. Så vi lavede ramadan-pynt, og vi havde tændt nasheed, og det var virkelig hyggeligt. Og de følte, jeg kunne bare se i deres øjne, de følte sig anerkendt. Mm. Det var fedt, der var endelig en lærer, der tog hensyn til ramadan-måned. Vi pyntede også op til ramadan-måned. Ja. Det var smuk. Det fedeste, ja. Okay, hvis Ashan kommer ind, ikke? Ja. Og han er din elev. Ja. Og han har været en ballade med jer igennem året. Mm. Hvordan gør du, så skulle jeg hjem samtale? Fortæl lidt, hvordan du giver ham en skideballe. Hvad siger man? Kom. Jeg skal nok være... Ærligt, jeg tør ikke engang. Hvorfor? Nogle gange, fordi jeg ved bare, hvordan de der... Jeg har selv... Okay, men jeg er forældrene. Selv... Er forældrene ikke til stede? Jo. Du skal disse, jeg kommer til sinde. Jeg tør ikke. Jeg er bange for, at der sker noget der. Ej. Jeg kommer selv fra en familie, hvor hvis det gik dårligt til sin skolehjemssamtale, du var færdig. Yeah. Så nogle gange, jeg tænker, ej, hallo. Hvis jeg selv har haft det sådan der, pas lige på. Jeg er faktisk rigtig sød. Jeg prøver at sige det mellem linjerne. Jeg siger først alle de gode ting. Ej, men du er virkelig dygtig, og du har lavet den her opgave, og det var fedt, og du er aktiv i timerne, og du er meget empatisk, og siger også noget om dig som menneske, jo ikke? Og så, men, du skal lige skrue ned. Ja, men... Så du kan ikke det som? Nej. Er du sikker? Nej. Det tør jeg ikke. Jeg har i hvert fald håbet på det, men... Du har aldrig oplevet, at... eller måske kommer det en dag... at til skolehjemssamtalen, at der er en eller anden Ali, der har taget sin far med, men i virkeligheden er det hans shabab eller et eller andet. Der bare glæser lidt ud eller et eller andet. Nogen, der har prøvet at snude dig på den måde? Nej, jeg har også set unge forældre, hvor jeg tænkte, hvem er du? Er du en bror? Er du en onkel? Ja. Er du en ven? Er du en fætter? Hvad er du? Ja. Men det har faktisk været en far, men nej. Nå, okay. Nej, det er ikke sikker på den måde, nej. Griner. Ja. Skal vi rykke over til det? Ja, lad os gøre det. Vi har det her koncept med de fem hurtige. Du skal bare svare sandt eller falsk. Måske er det lige 6 eller 7. Så ja, hvad hedder det? Hvis du er mod på det, så lad os give det et skud. Så jeg skal svare sandt eller falsk? Ja. Vi spurgte ikke, er du Kurmanji, Sorani, hvad er du? Sorani. Okay. Ja. Dammer. Så gør vi sådan her. Skulle hjemsamtale er akavet. Sandt eller falsk? Sandt. Ja. Okay. Du har selv snydt til en eksamen. Sandt eller falsk? Åh, nej. Ej, desværre. Ej, det er sandt. Ej, det har jeg. Er det rigtigt? Okay. Ja, det var i folkeskolen, og det var, fordi jeg havde en tysk kusine og sådan noget. Jeg blev nødt til det. Jeg fik 12. Jeg blev nødt til at lave fejl i den og sådan noget. Ja, det var sådan noget. Ja. Ja. Jeg håber ikke, vi lever særligt. Okay. Bruger du ChatGPT til at rette dine elevers opgaver? Nej, faktisk. Ah? Fakt. Ja, men ikke nu jo. Men måske i fremtiden, ikke? Måske, ja. Okay. Er gurke en frugt? Nej. Wow, jeg bliver lige forvirret. Nej, det er det ikke. Nej. Okay. Er det en frugt? Det er en frugt. Hvad? What? Okay. Nå, okay. Hvem er tomat? Sandt eller falsk? Det er en frugt. Det er falsk. Det er en grøntsag. Nej, det er... Det er en færre frugt. Det er en frugt. Det er bud. Okay. Hvis tomat er en frugt, ikke? Hvis tomat er en frugt. Er presset tomat så en smoothie? Stop!
Okay. Sidste, okay? Ja. Jeg vidste, det er som, I siger det i navn. Ja. Okay. Jeg vidste, det bliver rektor en dag. Sandt eller falsk? Kom nu, det kan du klæde dig, er det rigtigt? De går til kisten her, der er jo, kom her med. Sandt, jeg håber, hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Okay, smuk. Hvad er det? Vi har et andet indslag, men faktisk før vi går over til det sidste indslag. Ja. Så vi vil gerne høre dit digt. Ja. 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 Lad mig læse det højt. Jeg har jo et par. Men så vælg en god en. Den gode. Du kan vælge to. En, der er lidt spicy. Nej, hvad mener du spicy? Det er digt. Du skal du lover mig, at du skal lave en digt en dag om skolehjemsamtale, okay? Okay, det skal jeg nok. Okay, er I klar? Og så må jeg gerne fortælle mig, hvad I tænker om det her efterfølgende. Okay. Min identitet bløder. Alle ubeherskede blikke føles som miljøbøder. Abstinenserne i mine hænder fortæller mig, at jeg længtes efter en rekonstruktion. Jeg flirter med munden hver aften i håbet om, at det kan give mig et svar på, hvorfor jeg er utilfreds. Jeg drømmer om at surfe på havets bølger i håbet om at finde en sjæl, jeg kan være på bølgelængde med. Jeg er lun på en verden, hvor vi kan kramme sjæle. Jeg drejer nøglen til en betondør med en hånd, som vil løsrives fra min krop. Jeg vil give hånd til et land, der på deltid føles som mit. Jeg har lyst til at kysse Mellemøsten. Jeg har samtidig lyst til at holde øjenkontakt med Danmark. Jeg melder mig ud af en diskussion på kurdisk, fordi de danske ord og sætninger flirter med mig. I en klovne virkelighed vil jeg kramme mig selv. Kraftigt. Jeg er en papegøje, der skal lære os at sige de rigtige fraser. Jeg burde være en kameleon, ikke med dens evne til at skifte farve i huden for at passe ind, men med dens evne til at signalere utilfredshed. Jeg kan hverken sætte kommaet eller punktummet. Jeg nøjes derfor med at være i mellemrummet. Okay. Okay. Det var sgu da nice, mand. Det var mit digt, mand. Er det rigtigt? Ja. Mit digt, der hedder, jeg er bare en bums, er det rigtigt? Ej, smukt. Du skal blive ved med det. Tak. Og husk at skulle hjem til at tale. Du skal lave et digt om dig. Ja, jeg lover. Trøjen herovre, som Daniel har glemt at sætte logo på. Det er Asham, der har glemt. Ja. Fordi, kig, du må ikke skrive i midten, fordi Asham har glemt at lægge logo på. Men ellers lige hvor du vil, ikke? Ja. Og så skriv lige 12-tal med pil opad eller noget. Nej. Ja. Du skal først lige skrive dit digt færdigt. Jeg havde faktisk en liv, der kom hen til mig og sagde, ej, hvis du skal skrive en autograf på det stykke papir, fordi hvis du en dag bliver kendt, så kan jeg sælge. Ja. De render over hele skolen, ved jeg laver TikToks, jo. De render rundt og siger, ej, hvis du er blevet kendt, du har fået 5 millioner views. Ja. Ja. Greta. Nå, jeg skal lige få en lidt inspiration. Bare hvor du vil. Ingen stress. Og så mellemtiden her, så tænker vi, som jeg altid plejer at sige. Jamen, jeg vil gerne lige høre, hvordan har dine elever, det med, at du laver TikTok? De synes, det er rigtig sejt. Mm. Ja, de vil alle sammen være med på dem. Men jeg kan jo ikke vise deres ansigter. Nej. Hvis de er med, så er det sådan noget. Jeg har jo også nogle videoer, hvor jeg sætter en stor smiley på, jo, ikke? Ja. De kan ikke være med, desværre. Det kunne være sjovt. Men man vil selvfølgelig ikke dele det, hvis vi laver en video sammen, ikke? Men de synes, det er fedt. Det er også noget, som møder op dagen fra elever, der siger til mig, ej, hvis der er så mange likes og så mange views, og de følger mere med, end jeg gør. Ja, de synes, det er rigtig fedt. Okay. Er det nogen fra parallelklassen, der bliver lidt jaloux? Ja, wow. Ja, de kommer alle sammen hen til mig. Ej, hvis du er så smuk. Ej, hvis der er dit tøj. Ej, hvis der er din øjenvipper. Ej, hvis der vil du ikke være vores lærer? Og hele tiden. Ej, man får så mange komplimenter. Det er meget motiverende, og det er hele tiden. Okay. Ja, de lægger mærke til alt. Ja. Okay. Ja, smuk. Men som vi plejer at sige, hvad byder fremtiden på? Eller måske har du nogle afsnit kommentarer, du snakker blandt andet det her med berlinske måske. Mm. Er det den vej, du gerne vil gå med digte og alt det her? Jeg vil bruge lidt mere tid på det. Jeg vil håbe at få udgivet en digtsamling på et tidspunkt, når jeg har nok. Men det der med berlinske, det var nogle holdninger. Det blev til holdninger jo, fordi jeg er så passioneret omkring det der med at være lærer og være kritisk. Kan du lige fortælle det lidt mere specificeret? Hvad er det? Sådan, hvad var det, der skete med Berlingske? Jamen, jeg satte mig for at skrive et digt om folkeskolen. Ja. Om at folkeskolen føles som et fængsel. Okay. Om at jeg har noget, der dræber min kreativitet, og det er tidspres. Og jeg skrev bare hele det her færdigt, og så viser jeg det til min veninde, og så siger hun, at hvis det her, det er jo, jeg kan godt se det lyriske i det, men det her, det er jo noget, du skal have udgivet, det er fedt. Mm. Så skrev jeg bare til Berlin, så udgav de det som dagens brev eller debatindlæg, det kan jeg ikke huske. Men jeg fik opkald, der var 9. klasse, der ringede til mig, og ja. Ej, gider vi ikke, må vi interviewe dig, du har nogle fede holdninger. Men det er bare det der med,
Jeg har, som vi også snakkede om tidligere, med at jeg har for lidt tid til at danne eleverne som mennesker. Mm. Fordi den der hverdag der, det går for hurtigt, de har for mange muligheder, vi har for lidt tid. De er virkelig udfordret på livet, de her elever. Jeg har jo haft, altså alt det her med karakterræs, præstationsangst, præstationssamfund, alt det her, det er jo, jeg har jo prøvet selv som ene lærer at skabe, gøre et eller andet anderledes, hvor jeg har givet skriftlig feedback på, i stedet for, jeg har givet karakter, for det bliver jeg jo nødt til at gøre. Men ved siden af karaktererne har jeg skrevet om alle mine elever, på hvem de er som mennesker. Ja, det kan godt være, at du har fået 0-2 i dansk, men jeg kan se din motivation. Ja, det her, men jeg kan se, at du er empatisk. Du er det her, det her, det. Og så til sidst afslutter med et citat omkring, ja, altså sådan et citat, der siger noget om dem og livet, at de skal fortsætte. Ja. Det er præcisionssamfundet, ikke? Tror du, det skader mere, end det gavner? Det skader rigtig meget. Okay. Det skader rigtig meget. Vil du så, hvis det var dig, der sad og havde styr på det hele, afskaffe karaktergivning? 100%. Jeg læste faktisk en artikel i går om, at der er en skole, der vil fjerne det, fordi, og det har jeg sagt så længe, så kom nu, og jeg håber også, det sker på den skole, jeg arbejder på, at de vil fjerne karaktererne og give noget skriftlig feedback, som jeg allerede har gjort, og forældrene, de var helt vilde med det. Jeg vil sige tak, fordi du har brugt tid på det her. Mit barn var oprigtigt glad for, at du kunne se ham og hende som et menneske, og ikke for et tal, ikke? Og fordi de bliver så ked af det, når de får smidt 0-2 op i ansigtet. Ja. Så de har brug for at kigge på noget andet ved siden af, der siger, hey, du er god nok, jeg kan se, du prøver virkelig, du arbejder godt, ikke? Det har man brug for. Ja. Så vil sige, ja, jeg kunne gøre mange ting om i folkeskolen. Rigtig mange ting om i folkeskolen. Ja. Smuk. Hvis jeg kunne få lov. Men måske en god måde at afslutte på. Lærerigt i hvert fald. Ja, har du noget, som du tænker, det her, det skal jeg lige sige, eller en eller anden, du lige, skal du sige hej til din mor, eller et eller andet, kig ind i kameraet. Så det er hej, mor, kom nu, skal lige sige hej, mor, mig, det er ikke også for mand, jo. Jeg siger hej dig på kurdisk. Hey. Og, jeg kan jo ikke nævne, hvilken skole det er, men 6. A, B og C, fra den skole, jeg arbejder på. Det er. Ja. En ting, hallo, hvordan kan vi glemme det her? Vi kan ikke slutte podcasten, jo. Hvad? Vi har slet ikke engang snakket om din bror, jo. Nå ja! Nå ja! Fortæl. Grunden til, at jeg fandt ud af, hvem hun var, ikke? Det er fordi, jeg synes, hendes bror er den sjov. Det er lige før, du burde ringe ham op og sige til ham, kom herover. Det er din kom. Vi skal interviewe ham. Bro, det er det sjoveste nogensinde. Ja. Fortæl. Hun har et eller andet med, at hun... måske kan du forklare det lidt bedre selv. Jeg brænder for at skræmme min bror. Og han er, en 80 stor, altså kraftig bygget mand, som bliver bange af, at man siger hej. Man skal bare sige hej, og så hopper han. Og jeg har så mange videoer af det, og så, ja. Okay, du burde lægge flere ud, mand. Hvad sker der? Ja. Det er sjovt, at han har den sjoveste reaktion nogensinde. Mere det? Jeg tror ikke, jeg har set nogen, i hvert fald ikke i Danmark, der hopper og skriger, som han gør. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Okay, det skal jo tage sjovt, jo. Ja, men mine forældre, de bliver lidt sure, faktisk. Ja. Jeg vil gå rundt og skræmme hinanden, der kan ske ting og alt muligt. Ja. Ja. Men gør du meget sådan der, driller du meget sådan din familie og... Ja. Ja. Ja, vi er lidt skøre på en god måde. Okay. Ja, men bror, han er også underlig. Altså, han er meget speciel. Men på den dejligste måde. Altså, vi har et rigtig godt forhold til hinanden. Okay. Jeg slukkede også for hans FIFA. Han var i gang med at spille FIFA. Ja. Så slukkede jeg for det, og jeg løb. Jeg var bange for livet. Ja. Han råbte af mig, og jeg tænkte, ej, nu jeg mister mit liv. Altså, fordi han blev så sur. Men det er sådan noget der, mit hjerte banker, jeg skal bare skræmme, jeg skal bare gøre eller andet. Gør han det også imod dig? Det gør han nogle gange, ja. Nogle gange. Og mine elever gør det også med mig, jo. Ja. Ja, jeg bliver faktisk også nemt bange og skræmme af alt muligt, jo. Men jeg synes, det er sjovt at gøre det på andre, ikke? Ja, okay. Ja. Men det er en god jeg afslutter på. Vi vil sige tusind tak for at du kom. Det var lidt rarligt, spændende. Næste gang skal jeg nok læse mit digt op for dig. Ja, tak. Og tusind tak for at du kom. Held og lykke med det hele og med digtene. Tak. Og så synes jeg bare, at det er mega inspirerende at se folk, der 100%. Underviser som dig. 100%. Så håber vi selvfølgelig, at der er nogen derude, der vil tage det ved lære. Og vi 100%. Ser flere personer, der går så meget op i... Også med vores baggrund, ikke? Med vores baggrund, repræsenterer os, men også bare det her med, at man har det her hensyn til ens elever, som jeg synes er rigtig, rigtig fedt. Det er klart. Tak. Ja, så skal vi... Vi runder af her. Held og lykke med det hele, ikke? Tak.